Hej børn, nu vil jeg prøve at vise jer, hvordan man kommer ind på Docs, og hvordan man deler med sin lærer, når man er færdig med at skrive det, man skal skrive. I starter med at være på den her Google forside, hvor I har logget ind, der hvor I skal være, når I skal ind på det der Meet-link, som vi prøvede både i dag og i går. Så går I her, kan I se min pil, op på de 9 prikker heroppe, og trykker på den. Så vælger I det her stykke blå stykke papir med de 3 linjer, der hedder Docs. Så går I ind og opretter et nyt dokument. Og så er I klar til at skrive. I dag skal I skrive noget om den historie, der hedder Albert og Alberte, og derfor skal jeres overskrift hedde Albert og Alberte. Så skal I svare på 4 spørgsmål. Spørgsmål 1 hedder: Hvad tænker Albert første gang han ser Alberte? Nummer 2. Hvad tænker han om hende til sidst? Jeg hellere stave rigtigt. Nummer 3. Hvordan bliver de venner? Og nummer 4. Hvad laver de sammen? Når I har besvaret de her 4 spørgsmål, så tager I jeres mus, eller hvad det nu er, jeres pil, cursor herover på den blå knap herover, som hedder del, og så trykker I på den. Og så kan man give sit navn, eller sit dokument et navn. Den kunne for eksempel hedde Albert og Alberte, Rikke, så ved I, det er mig. Så gemmer jeg den. Og så skal jeg vælge, hvem jeg vil dele den med. Og her tror jeg, det er nok, hvis I kan skrive R-I-K-K-E. Og så er det altså mig, der hedder Rikke Veding. Og så skal I trykke på mig. Så sender I det, I har skrevet i Docs, sådan at jeg kan læse det. Når I altså har trykket på send. Den her video kan I jo også se igen og igen.